her skal vi tegne en frø. Okay, så du starter med at tegne et aflangt, smalt, rundt cirkel. Og jeg har min ven Aline på besøg i dag. Hej. Okay, så tegner du den samme lige ved siden af. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så skal de springe op sådan her. Så. Sådan der. Okay. Og så, når du har gjort det, så tegner du en lille bitte glad mund. Okay. Så tegner du 2 buer lige her. Og hvis du gerne vil have, at den skal have en hat på hovedet, så kan du lige tegne en lille hat. Sådan her. Og så noget, der går op sådan, lige sådan her. Så har den fået en hat på. Min skal nemlig være en tryllefrø. Okay, så begynder du at tegne sådan her. Så tegner du 2 små kinder. Okay. Så tegner du 2 små, der går ned lige her. Så tegner du en ud her og en rund. Sådan her. Den tegner du bare 4 af på. Så det kommer til at være sådan her. Eller bare 3. Og så gør du sådan her. Og så sådan her. Og så tegner du et til af dem på den anden side. Og så gør du sådan her. Og så tegner du sådan her. Og en lige her. Så tegner du bare det samme som lige her, bare på hænderne. Og det tegner du også på den anden. Okay,
så tegner du en lille sådan en her. Og så det kommer til at blive en taleboble. Og et hjerte og et hjerte. Farvel. Bye bye.